Du starter dit mindmap med at skrive dit udgangspunkt i midten af mindmappet. Det kan være et emne eller et billede, men det kan også være temarammen for dit semester eller den problemstilling, I er blevet enige om at arbejde med i gruppen. Du skriver nu alle dine associationer og idéer ned rundt om udgangspunktet. For eksempel idéer til emner, der kunne passe ind under temarammen. Idéerne forbinder du til emnet eller med hinanden ved hjælp af streger. På den måde kan du se, hvordan de forskellige idéer hænger sammen. En idé kan f.eks. afføde en ny idé, eller to idéer kan hænge sammen. Pilen kan udover at forbinde også forklare og uddybe. For eksempel kan en pil, der forbinder to idéer, sige, disse to emner kan slås sammen i et projekt. Mindmappet kan bygges op på mange andre måder. Det vigtigste er udgangspunktet i midten af mindmappet. Du kan finde inspiration til andre mindmap-teknikker i nogle af de mindmap-programmer, vi henviser til senere. Et mindmap behøver ikke at være flot og farverigt. Det vigtigste er, at I arbejder kreativt. Den kreative proces fremmer nemlig kreativ tænkning, og det er her, de gode idéer opstår.